Yes. Jeg kom ud af døren nu, men lad os gøre cykle til Brugsen efter Ribbenstein. Det var lidt over halv 12. Gider ikke at høre. Jeg skal lige spise før. Jeg skal lige høre på mig selv. Snak 3 kvarter. Jeg kan godt lige høre, hvad jeg siger på de der politikvideoer. Så man kan bedst lige brun sovs, så lad os cykle til Netto efter 2 brun sovs og 2 store cola. Og så tilbage til brusen, og så lad være med at købe bøj, så er det mærkeligt. Så nu tager jeg den her, der koldt derude. Nu tager jeg den her på. Under min jakke. Så med min vægt går op og sådan. Til sidst går jeg rundt sådan her. Så må lad os gøre det i dag og spise ribbenstein 200 gram. Må lige se, hvor mange gram der er i en ting. Jeg tror, der er 200 gram eller så. Og så kan jeg så se min de der politikvideoer. Jeg har set en af dem, men det var kun 6 minutter. Der er 3, hvor 2 af dem er på den halv time, altså 2 af dem er på 15 minutter. Så jeg kan godt lige se, hvad jeg siger, så jeg kan godt huske, hvad jeg siger, men jeg er også helt sådan stresset og træt og sådan. Så lad os gøre det, så hent 2 cola, 2 brun sovs i Netto, og så ribbenstark i brusen. Det er ikke sikkert, der er noget. Men ja, så er der så brun sovs igen. Så lad os komme nu til lige at strække på de sidste penge, inden der kommer YouTube-penge. Så må lige på de sidste, stræk de sidste penge til den her uge og næste uge. Så jeg har stadig jeg har 400 kroner tilbage i mit forretningskontor. Så når min kasker det bliver afvist, så er der lidt på min bankkonto. Lad os komme ud af døren.